Jeg sidder her med en pakke fra Thomann. Det er en mixer, jeg har bestilt. En Zoom LiveTrack L12, tror jeg den hedder. Det er tredje gang, jeg modtager mixeren fra Thomann. De 2 andre gange har der været defekter på den. Der har været nogle små stykker plastik, der har været knækket af. Så derfor så vil jeg gerne filme, at jeg pakker den ud for at se, at det er altså ikke mig, der har noget galt med. Her har vi pakken, den er fuldstændig intakt på alle sider. Og sidste gang troede jeg også, at jeg lavede en video, men det gjorde jeg så ikke. Nu vil jeg lige sikre mig, at den optager. Og det gør den. Ja, den optager. Kom her. Kassen. Det ser ud til, at det er det rigtige kasse, der ligger i. Thomann har lovet, at de vil kigge den efter, inden de sendte den, så det er jeg spændt på at se, om de har gjort. Det ser rigtigt ud indeni. Kabler. Strømforsyning. Og mixer. Nu er jeg virkelig spændt på at se, hvordan den ser ud. På den anden model, jeg fik, der var der, det er der fandme også på den her, knækket noget af her. Der mangler et stykke plastik der. Og der mangler et stykke plastik der. Jeg ved ikke, om I kan se det her på videoen. Skal jeg se, om jeg kan. Jeg tager den. Og jeg lyser der. Der er der knækket et stykke plastik af. Og der er der knækket et stykke plastik af. Jeg ved ikke, om det kan ses tydeligt. Det var da helt utroligt.